Ulven er vendt tilbage til Danmark efter næsten 200 års fravær. Men der er ikke noget, der tyder på, at vi skal begynde at frygte et møde med den, når vi går en tur i skoven. Vi har en idé om, at ulven er farlig og ond, for det har vi set i eventyr og film. Ulven er ikke et krammedyr, men den er hverken ond eller farlig. Indimellem kan det dog ske, at den også angriber landmænds husdyr, oftest får. Størstedelen af tiden vil ulven tage den mad, der er lettest tilgængelig, fortæller Bo Håkansson, som er biolog hos Danmarks Naturfredningsforening. Ulve er jo ikke onde, men de er ligesom ræve og morddyr og muligt andet, så tager de, hvis der er et tag selv-bord. For dem er det jo en buffet. Så selvom ulven ikke er farlig over for mennesker, er den skyld i en del problemer for de landmænd, der driver får. Ulveangreb betyder nemlig merarbejde, ekstraudgifter og mange bekymringer for landmændene.